Jeg er så bitches derude, hvis I ikke husker at like og subscribe. Jeg er ude og handle med Velua. Hun er lige ude og handle. Crazy, han er varm. Jeg tilbage. Jeg vil lægge ned tilbage til alle mine haters derude. De kan bare komme ned til blokken. Det har jeg heller ikke behov for, fordi jeg ser god det vil mig i røven. Kom med nogen, der må hælde min telefon i. Det gør jeg ikke. Jeg har tracks til selv, OK, har du egentlig billede af dig selv, For jeg er over på grinden. Klipper alle fisser, laver bare grinden. Klipper dem i hovedet, bare kom op på parkeringspladsen. Så må du gerne knippe mig lige pludselig. Du må gerne gå op på parkeringspladsen nu. Henter dig, jeg plejer om onsdag. Hejsa, henter dig efter skole, Victor. Klokken 11.37 henter jeg Anne-Sophia, ligger hende i parken, gymnastiktasken. Torsdag 10. laver jeg på grinden. Har en autograf af Casey, for jeg har lavet damer i grind. Vi har Noah her. Jeg vil gerne slutte med at sige hej.